Jakob Dissel, 11 år. Velkommen til Zulu Kultur Tur, hvor vi i dag er taget op til Hanstholm, op på en krigsmuseum. Første verdenskrig, den anden verdenskrig, den sidste og den fedeste verdenskrig. Jakob, jeg bliver lige nødt til at stoppe dig der. Altså, der har kun været 2 verdenskrige. Det har vi også. Nej. For den bedste fede idé. Nå, hvad siger du så? Adolf Ditzel. Det er min gamle farfar. Han er deres leder. Tyskernes leder. Det er min gamle farfar. Han er deres leder. Tyskernes leder. Vi skal invadere Danmark. Tyskerne, de var jo ikke de gode i 2. verdenskrig. Det er dem, der vandt. Det er sgu da dem, der vandt. Jakob, de tabte jo. Kom, vi skal ind, hvor de udstiller krigen. En meme. Så står der F for fucking die. Og S for stop dying. Det ligner hjul for sådan en hestevogn. Prøv, det er en bøssekanon. Okay, jeg har lige et forslag til dig. Hvad hvis, at vi ikke går ned i bunkeren, men spiser is? Aftalen er, at vi skal lige ned og filme i bunkeren først. Så kommer vi op, og så får du en dejlig is. I kommer med hernede, jeg gør ikke det? Jo. Det kommer nu, Jakob. Man har forestillet, at de har haft det meget så hyggeligt herinde. Hvor det er sådan, det er været ligesom soldaterkammerater og dem der med de passer. Skænk mig en drink, soldaterkammerater. Og så gør han det. Hvad er det? Hvis det er en tysk spøgelse, så holder jeg med dig. Vi bliver nødt til at komme ud herfra. Så. Jeg synes, jeg er meget langt ned under jorden. Nu. Og siger tak for den her gang, for Zulu Kultur Tur. Nej, Jakob, prøv at vi er lige kommet herned. Vi skal se noget mere. Når der er gemmer her. Shit! Koldt vand i hovedet. Vi skal også videre, og vi kan se nogle trapper, der vender opad. Husk, du får en is, Jakob. Fucking lortmuseum, som bare laver sådan noget. Spiller op og træk med mig. Prøv at blive med. Er det nogle fucking jødeenglænder, der vandt den fucking krig? Men den næste krig, den bliver nemlig lidt speciel. For så er der blevet op på en laserpisk, lasersværd, lasergøb, laser...